Ja. Rigtig stener. Du skal lave trick til det. Det hedder I suck in yo-yo. Nå, ja. I could do it. Ja, prøv at se, du kan det. Prøv at se, hvor fedt, hun fløj i vand. Det er så Jeg må også sindssygt. på mobilen med den her. Prøv at se der. De har klippet sådan. Det ligner, man har klippet ansigtet derfra og derovre. Og bare forstået det. Det er det samme ansigt, og hun ligner bare pisse begge steder. Men hvor var det bare uden for alle den aften? Hvorfor fanden danser du, Jeppe? Går du i klasse med hende der på Slotty? Nej, hun var sgu ikke i skole. Hvad? Hun var sgu ikke i skole. Nå. Der er igen. Hvem er ham, Anna? Kæmpe navn. Smart ass nede fra, han er fra Kolding. Han Og med klip og hår. Han er bare bestyr på hvad det hedder, hvad det hedder i Kolding. Shakers. Shakers, ja. Der er han bare bestyr, og han er, så er det bare sådan, han vil, ved du hvem jeg er, og sådan noget. For helvede, ved jeg ikke, om det er. Jeg er Vejle i livet. Jeg er, Det her, det er mig. Hvem er det? Har hun sendt det til dig? nej, det er en kæreste, der har lagt det på det. Prøv lige at køre det. Du skal lige se det igen her. Hvad fanden laver for øje? Ej, hvad var det? Det der billede, det. Nej, en tilbage. 5 videre. Det ser så dumt ud. Ja. Disco. Hvorfor er man så dum at sende sådan noget til sin kæreste? Altså? For han, Det er fedt. Nogen. Kitty Bee. Nogen. Var det hende, der... Sejt. Nej, jeg skulle se på holdet. Nej, det er sæt, men jeg siger over. Send du det til dig, eller? Ja. Så er jeg lige fattet op. Og det er godt for mig, at jeg har aldrig fattet. Hvorfor nej, så er det Kom lige over. Så er det et soldier picture her. Må du se? Så Jeppe, nu skal du... Kan du ikke bukke? Hun kan kære. Hvor er hun fra?